Hej og velkommen til nok den dummeste video, jeg nogensinde har lavet. Er det ikke lige det bedste? Altså jo, det er sjovt, men det er fandme også dumt. Der er simpelthen kommet den der emote her, der hedder Guitar Walk, som jeg faktisk meget godt kan lide. Så det jeg startede med, det var at lande. Det får I så se. Jeg landede et sted, og så tænkte jeg, som jeg kunne komme hele mappet igen med den der. Men jeg vidste ikke, hvor langsom den egentlig var. Så det droppede jeg hurtigt. Og så kom jeg på en anden idé med at bare prøve at lande høje steder, og så folk ikke kunne se mig, og se hvor langt jeg kunne overleve. Og det får I nogle clips af her, for det er faktisk meget sjovt. Men inden I får de clips selvfølgelig. Kode kønne, jeg kan se, der er gået 14 dage, så går koden væk. Så kan man lige skrive kønne her. Eller en anden, altså det er bare, I har en supporter her. Supporter created. Hvad er det, jeg prøver at sige? Bare I supporter en creator. Så lige om det er mig, eller om det er Bimse, eller Saki, eller en hel fem, altså om det er en udlænding eller en dansk, eller hvad det er. Bare I har en. Det er det vigtigste. Yes. Men lad os komme til videoen. Lige hurtigt en lille ting mere. Det er meningen, at skærmen skal være sort lige nu. Fordi jeg glemte at optage det herinde. Jeg har lavet en second kanal. Hvor jeg kommer til at uploade GTA. Og måske Uno, Golf, Minecraft, sådan nogle ting. Det bliver ikke nogen faste uploadningstider. Men det kommer til at være lidt en gang imellem. Så hvis du vil følge med derinde, så er der et link ned i beskrivelsen. Yes. Nu kommer der video. Jeg rammer stadig af lort, efter jeg har skiftet sinds. Så i dag, der behøver vi sgu ikke ramme noget. Der skal vi bygge og lolle og alt muligt. Det er meget sjovere. Det er meget med mig. Men tilbyder skal ikke rigtig bruge våben sådan noget. Men vi tager lige lidt våben, tænker jeg. Bare lige for at være på den sikre side. Og skal også lige have en daily challenge med keystone, hvor jeg kan se. Så kan jeg sgu lige tage nogle af. Så vi gør sådan her. Og så er det bare outrun. Ej, hvor er det langsomt. Det er ikke gennemtænkt det her. Det her det er egentlig rigtig, rigtig højt. Kan I høre, hvad jeg siger? Jeg kan ikke høre noget, der foregår omkring mig. Rundt af det her. Nå, det bliver en lang tur. Det kan godt være zonen, det er et problem, faktisk. jeg har gået det stykke her på 3-4 minutter, tror jeg. Oh my god. Det her, det er virkelig dumt, fordi i mit hoved, jeg troede, at den her emote, den var hurtigere. Og der tog jeg fejl. Så jeg tror, at guitarturen den stopper her. Og så tager vi lige et rift. Og så må jeg gå ind i zonen, og så må jeg spille lidt guitar derinde for nogen. Det tror jeg, er det en af de højeste emote i spillet? Eller er det bare, er den bare så lav? Ikke så lav. Eller er alle bare så høje, uden at lige have tænkt over det? For der er godt nok gang i den. Jeg lige skulle have de her kister. Hvor er det? Fuck. Never mind, det når jeg ikke overhovedet. Ja. Ej, jeg hader bolde i det her spil. Jeg har fået en ven. Wow, hallo. Så må du sgu da lade være. Kan du lade mig skyde mig? Don't do that. Så må du da lade være. Hvad havde jeg gjort dig? Det synes jeg er dårlig stil. Det er jeg ikke helt tilfreds med. Bandager, medkit, bandager. Okay. Ej, det er selvfølgelig ked af, men det... Ej, der er den nye! Den er helt glemt, der er kommet. Åh ja. Det er lidt spændende, faktisk. Det må vi lige prøve. Jeg havde glemt, der er kommet lidt våben. Fordi jeg har dumme idéer i hovedet. Det var dem her. Godt være en scene her et sted, hvor jeg lige kunne performe midt inde i storcenteret. Det er faktisk, det sker jo sådan i virkeligheden, at så kommer der folk, som kan optræde i sådan nogle storcentre. Og det kunne godt være mig.
Så er der bare, om der er en scene. Fordi jeg skal have en scene. Nu er der ikke så mange tilbage, så folk her, de begynder at tryhard lidt. Så hvis vi begynder, hvis jeg går herud og begynder at danse, så nakker de mig jo bare. Så nu lige skaffer lidt metal her. Nu bliver det godt, nu bliver det godt, nu bliver det godt, nu bliver det godt. Hvis jeg gør det, at vi bygger en scene. Og så bliver vi nok snipet. Eller jeg har ikke gjort der noget. Har jeg? Er det ham fra før? I don't know. Jo, det er ham fra før faktisk. Er man boo? Jeg kan ikke have en trap. Tak. Hallo. Jeg kan have buer i det her spil. Hvor den ra- what? Ja, det er fint. Jeg har ikke tid til det her. Jeg skal have lavet en scene. Hvor sidder buen? Han sidder op på... Han sidder sikkert der. Så er din bold væk. Ba, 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 da. Nå, hvor kan jeg lave sådan en fin... Så rister han selvfølgelig bare. Herovre kan jeg lave en scene. Her. Så er folk. Hallo, jeg er lige midt i noget, mate. Oh my god. Folk har ingen manier. Hold da da være med de der. Det er sgu da ikke. Hallo. Ej, folk lige prøver for meget i det her spil. Jeg er nok gang for at bygge en scene. Det kan jeg gøre lidt før den her gang. Jeg vil godt prøve at lande op på en bygning oven. I tiltet, og så bare lande op på en bygning, og se hvor langt det går, før jeg bliver snipet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har lyst til at prøve nogle ting her. Det kan det ikke, det er. Don't try this at home. Jeg prøver det for jer, så ødelægger I ikke jeres egen KD. Så det er bare min lækker stykker, det er fint. Ej, jeg skulle lande helt derovenpå faktisk. Kan jeg komme til det? Kan jeg lande deroppe ovenpå den der? Med dem her. Ah, fuck. Okay, det er ved næste game. Så lander jeg lige deroppe i næste game. Nu tager vi lige den her. Hun har ikke mål i liv. Hvorfor er det et game, hvor jeg tænker mig at lolle og finde alle mulige gode ting? Det er det, jeg siger. Tror jeg. Er han ikke oppe? Jeg ved ikke, hvor han er han. Ej, wait, han er det der. Ej, det var sådan en af de der tæt på nogle der, kan man godt sige. Jeg kan ikke rigtig komme derop. Fuck. Det er ikke helt oppe. Det må blive her så. Ej, jeg har næste zone også. Det bliver godt det her. Jeg kan starte den her melodi i hovedet. Wonder why. Giv mig lige næste zone også, det kunne være rigtig genialt. Lige til det. Er folk i strømmen, der fejrer dernede under mig? Det er jo det her, jeg gjorde i arena. For at holde mig i live. Det virker perfekt det her. Fuck! Ah, you hate to see it. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Jeg havde lige håbet. Så må jeg jo finde et andet højt sted. Ren lige ned under mig. Han har også en baller. Der er også ind i strømmen. Hold kæft, det er så godt gennemstedet det her. Ej, det er så ærgerligt, solen ikke lige med mig. Kan jeg komme der, hvor står dansk måske? Uden ham dernede, han opdager mig. Det bliver nok ikke nemt. Så lige lander herop. Så skal det ikke lige nogen, der skal se mig.
foregå. Hold da kæft, Rock. Nej! Så er næste zone heller ikke med mig. Hvad er det for noget? Ja. Yeah. Hvor skal jeg så hen? Jeg kommer til at bruge min match på det her. Det bliver dumt. Chill out, mate. Jeg gør en ting. Jeg stiller mig heroppe i træet og spiller guitar. Kan man stå her? Han har set mig ham, det har han, ikke? Han har ikke set mig. Nej, hvad? Der er en der, og der er en der noget, og en der. Oh my god. Jeg kan ikke tage det seriøst, det er så dumt, det er helt vildt. Nu skal jeg så bare rykke mig. Ba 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 ba. Oh fuck. Nej! Ej, det var ærlig. Det gik meget bedre end forventet, det der. What the fuck? Ej, hvor dumt. Nej, hvor det dumt, hvor det dumt, hvor det dumt, hvor det dumt. Ej, det skal jeg næsten lige prøve igen, så vi kan få til at lykkes endnu bedre. Altså bare lidt healing måske, eller sådan noget. Det er en kæmpe akavet fight. Jeg tror ikke, der er nogen slags shotguns. Han havde heller ikke en shotgun, nej. Jeg skal stemme mig på et eller andet helt vildt åbenlyst træ. Jeg løber på en Didier. Hvor mange af dem er der i zonen? Den der ser folk nok. De opdager folk her, ikke? For helvede. Nej, jeg ramte ikke. Fuck. Nej, jeg ramte heller ikke. Det er kraftedeme uheldigt, det her. Don't. Han har set mig nu, ham der, ikke? Ej, det er helt ærligt. I har set mig, drenge. Helt ærligt. You hate to see it, buddy. Jeg kan ikke rigtig løbe fra stormen med den der guitar emote, kan jeg? Så chill out, mate. Hvad har jeg gjort der? Jeg kan tage impuls ind dem her væk. Hvordan rammer det der, ikke? Jeg har ikke fået impulsgranater. Fuck. Hey, where is one hen? Han er en boom. Selvfølgelig er han en boom. Ja, det er jo lige det, jeg har lyst til at kæmpe mod, kan man sige. Nå. Det var godt nok scrappy vind, men der er ikke nogen steder her, hvor jeg kan... Oh my god, så må vi bare lige fejre med den. Det er ikke godt nok, det er ikke godt nok, det er ikke godt nok. Jeg ved ikke, hvad ham der den sidste han lavede, fordi han er kæmpe high ground. Altså han er en bue, han er jo så skyde ned i hovedet på mig. Han valgte at hoppe ned i hovedet på mig. Men er du winner? Nej, det er ikke winner. Jo, måske lidt, jeg ved sgu ikke. Jeg vil hellere bare lolle, jeg er sgu lidt ligeglad med Vince, hvis jeg skal være helt ærlig. Skal vi det, vi sætter launchpad. Her. Så tager vi lige kisten, så folk ikke lige tænker over, at der er en kist her. Det er også, fordi det er en dum sted, det her, fordi... Det er måske så sted, folk kigger. Nu prøver vi lige. Nej! Hvem var det, der skød for mig?
Hallo, ven. Lad det være. Oh my god. Oh my god, han prøver meget her. Som er virkelig meget. Hold da kæft, han prøvede meget. Ej, hvor skulle han også lige spoppe mig op? Det var altså irriterende. Nå. Gør vi noget drastisk? Nå, okay, det sagde ingenting. Vent, vent. Spum. Så er der sgu lakrids pipe. Licorice pipe. Give me your strength and power. Oh, nom, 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 nom. I smager så godt. Ej, jeg har en tvilling. Har han også givet dig emoten? Må jeg også lade krydspip i munden, det er uheldigt. Kom, hej, kom, hej. Oh my god. Ja, kom her. Åh, det hedder han ikke. Nå. No. Plæsen, der er lidt langt, men altså. Who cares? Er det her træls at høre på? Det går bare lidt. Men det smager godt. Åh, han har set mig. Så må jeg lade ham være. Det var sådan en, der han fik, tror jeg. Okay. Fuck, sådan en, den gør bare ingen skade. Han havde sådan en her, perfekt. Det kunne godt være en mulighed, det her. Jeg tror ikke, folk kigger helt herop. Fuck. Nå, vi skal have et andet sted alligevel. Spillet gider mig bare ikke. Jeg må ikke få lov til det her. Oh my god. Jeg gør jo ingenting. Jeg er så fredelig. Det er sikkert en anden op på... jeg fik ikke solen alligevel. Wow. Det er den første, der opdagede mig. Hvilket jo er noget. Så er der en, der er opmærksom på det. Hmm. Hey. Jeg gør dog ingenting, mate. Nu gør jeg noget. Nu må du lade være. Jeg slæber han selv udenom den der, for jeg gjorde ikke ham noget. Oh my god! Ej, du har ham fisken fra starten af gamet, tror jeg. Oh my god, jeg kunne... Oh my god. Folk var ikke sjove i det her spil. Det er et herrende. Jeg stod og danser lige så stille forsigtigt på sådan en. Og så bliver jeg skudt af en bue. Og så får jeg sådan en flying disk. Det er sgu lige meget. Der er ingen, jeg kommer til at bruge den i noget som helst. Nå. Altså... Kan man kalde det en succes? Nej, det kan man... Jo, ja. Jeg fik et win med det. Hvor meget det så var på grund af det, det ved jeg sgu ikke. Det er nok mere bare fordi jeg kamede til allersidst i spillet. Men... Det der game i tiltet, det synes jeg stadig var meget grinere. Og det er lidt ærgerligt, at Sonic endte i tiltet, for det kunne jeg godt tænke mig at se, hvad fanden der så var sket. Ja. Men uanset hvad, hvis du kunne lide den her video, så må du gerne smide den et like og abonnere på kanalen. Det kan være, du har idéer til nogle ting, jeg kan lave i fremtiden. Enten creative eller challenges, eller bare nogle dumme ting. Jeg er som lidt ligeglad, man får vinde til det her spil. Jeg synes bare, det er sjovt at have det, ja, at have det sjovt. God mening. Kæft, jeg er god. Nå, ja, jeg kan godt lide at have det sjovt. Og så som for min skyld lige meget, om man vinder eller ej. Så hvis det er sådan nogle svære ting, som stadig er sjove, så er jeg fresh. Så hvis jeg har nogle idéer, så skriv dem. Men indtil næste gang, så... Ja, nu prøver vi den her gang. Hej hej!